På Sanchez Institut uddanner vi manualterapeuter, der har akademisk robusthed og med dyb forståelse af kroppen og et overblik, der gør, at du som terapeut kan arbejde integrativt og effektivt. Her lærer vi dig at være præcis, skarp og tydelig i din diagnostisering, så du kan vælge lige præcis de teknikker, der kommer til at skabe de største resultater for dine klienter. Meget kan du lære fra bøger, men det du lærer på denne uddannelse kan ingen bog give dig. Vi giver dig en række forskellige teknikker fra ledmobilisering til manipulationer til kraniosakralterapi og meget mere. Vi hjælper dig med at strukturere dine behandlinger, så du med respekt for din klienters tid og respekt for din egen tid kan skabe værdi. Vi gennemgår anamnese, screening, specifikke muskeltest og palpation. Vi giver dig et bredt perspektiv til at forstå kroppens sammenhænge step for step, så du ved lige præcis, hvor du skal lægge din behandling. Du står selvsikkert, når du vælger teknikker, om det er din klient, der kommer ind med f.eks. knæproblemer, lændesmerter, hoftegener eller nakkeproblemer og meget mere. Og vi havde altså ikke lige aftalt, at jeg skulle sige det her, men jeg kan ikke lade være med at fortælle dig, at på dit uddannelsesforløb, så har du nogle fantastiske undervisere. Grundlæggeren Marlon Boretti er fysioterapeut og osteopat og har international erfaring også. Du får lov til at være med i hans klinik og observere, når han behandler. Det giver dig en fast track into hans erfaringer, som du kan tage med dig videre i din egen klinik. Så hvis du er interesseret i at løfte din faglige indsigt, skærpe dine kompetencer og blive en førende behandler inden for dit felt, så skal du klikke her og tilmelde dig din informationssamtale.